Hvad skal der ske her i dag? Ja, det der er sket nu, det er jo, at limousinerne er kommet ind. Vi har haft en lille konkurrence, hvor vi har uddelt nogle præmier. Og lige om 2 minutter, så kommer den sidste limousine der. Så går vi simpelthen ind i biografen, og så er der popcorn og sodavand til alle børn. Og så fortsætter vi simpelthen ned i biografen med at se Asterix og Vikingerne. Hvorfor er du her i dag? Fordi jeg ser film. Hvad har du vundet i dag hernede? Asterix-spil og en bøg og en bog og en ludo-spil. Hvorfor er du med her i dag? Det er fordi, jeg har vundet det her computerspil. Og det her gavekort og det her spil, det er en stor oplevelse for os alle mennesker, som måtte komme på sådan en spændende dag. Det er så spændende. Hvad skal I ind og se? Asterix og Vikingerne. Hvad får du ud af sådan en dag som i dag? Det er bare så spændende, at jeg kunne få lov at komme. Så jeg håber, at alle folk er glade for at komme. Har du været med til sådan noget før? Nej, det har jeg ikke. Hvordan har I fået sådan et arrangement som det her op at stå i dag? Ja, altså, vi er jo afhængige af en masse mennesker. Vi har jo været dybt afhængige af Sten Hald her fra BioCity Esbjerg, fordi at... kom limousinen nu. Så løber du hen og kig. En ting er, at vi har fået lov til at holde den her forpremiere, fordi at Asterix og Vikingerne har jo rent faktisk ikke premiere endnu. Så det er noget, vi har fået lov til igennem filmselskabet, og så i samarbejde med BioCity Sten Hald her. Hvem har sponsoreret jer? Ja, hvem har det? Vi har haft en masse fine gevinster med i dag, både fra filmselskabet, vi har haft med fra Bilka i Esbjerg, fra McDonald's, fra Fætter BR. Og ellers så er det jo Esbjergs virksomheder, der går ind og sponsorerer vores arrangementer. Altså, vi er jo en forening, og vi har eksisteret i et års tid nu. Og som privatperson kan man også være medlem af vores forening. Så på den måde så får vi lidt indtægter ind. Hvorfor har I lyst til at hjælpe de her børn her? Fordi vi synes, det giver en masse ting igen. Altså, I kan jo kigge omkring. Ungerne er jo glade og får en god oplevelse. Og der er jo børn, som måske ikke har så svært ved at komme afsted, eller hvor forældrene ikke har det store overskud til det. I dag har vi jo hentet børn fra Esbjerg sygehus blandt andet. Vi har en masse handicappede med, og vi har en hel masse børn med kontakt til kvindernes krisecenter. Og det er simpelthen for at samle en hel flok glade unger til en god oplevelse. Okay, tag det roligt. Kunne deres højhed tænke sig at gøre os den her? På 3. Er du vanvittig? Nej. Jeg er pacifist. Jeg vil ikke op og slås med nogen. 3. Det er vildt dyr. Hvis man har lyst til at være med i vores forening og hjælpe med at støtte de arrangementer, vi holder, så koster det 50 kroner om året for private husstande. Beløbet det går 100% ubeskåret til de arrangementer, vi afholder. Vores målgruppe er handicappede og syge børn, og så socialt dårligt stillede børn, der trænger til en god oplevelse. I er velkommen til at kontakte mig på 24 47 22 57.